Ægteparret Susanne og Sten Hansen har altid boet i lejlighed i Brønshøj, og det havde de egentlig ikke tænkt sig at ændre på. Men da de hørte om et HHM-projekt med opførelse af to dobbelte enfamiliehuse i samme kvarter, så tog de springet og har nu boet i deres hus i to etager på 110 kvadratmeter i 5 år. Da vi så det her projekt, tænkte vi, at det må lige være noget for os. Så forfulgte vi det og udlevede drømmen. Det forløb egentlig sådan med en meget engageret involvering, både fra os og vores daværende naboer. Og, hvor der også hos HHM var plads til, at vi fyldte noget og gjorde nogle ting lidt anderledes, tror jeg, og lidt mere utraditionelt, end de var vant til. Og så gik det slag i slag. Det var nok noget med at bruge så lidt plads på for eksempel en trappe. De lyttede rigtig meget til os. Altså blandt andet havde de en forestilling om, at vi skulle have nogle større vinduespartier her, men så tog de for meget vægplads fra os, synes vi. Og så gik de så med til at ændre strategi og sådan, så det var egentlig fint. Vi har lige haft afsluttende 5 års gennemgang med HHM. Det gik fint. Vi havde en dør, der skulle vindes på første sal. Det var sådan et lille kuriosum, som vi har grinet lidt af bagefter. Så var der lidt ved fundamentet og en enkelt fuge, som skulle efterses. Så det var småting. Det var virkelig småtingsafdelingen, det var der. Det, jeg synes, der var kendetegnende i byggefasen, det var, at kom vi og sagde hej til håndværkerne, jamen så kunne man mærke på dem, at de synes, det var dejligt, at der var interesse fra vores side, og at vi fulgte med, og det var ligesom om, at vi blev sådan en helhed, at de ville gerne give os det allerbedste, og det har de gjort. Det var det, vi drømte om, vil jeg sige, og det er stadigvæk sådan, fordi der er jo stort set ingen vedligehold. Og det var en drøm, at vi ikke skulle gå og bygge hver weekend.